og velkommen til Tegneworkshop. Hej, til dig, der er en sætning til til. Jeg hedder Marie Kreutzmann, og jeg er monsterjæger, og det er Hanne, der er museumsinspektør på Nuuk Kunstmuseum. Maria mikä atsrakko, umasoini piniattatuuvo, uang Hanne med atsrakko, mani nu med kommentiden sakmast til misudisum. Jeg har lavet den her bog, Bestiarium Grønlandica, som er fyldt med monstre fra Grønland. Maria una aduama studiarismaba. Bestiarium Grønlandica mikä atsrakko, iduani putlu umasoi besøgt allallu umususli. Og den er fyldt med en hel masse tegninger fra en masse dygtige kunstnere, og så har jeg også selv lavet nogle. Til dig, der er kommentiden Bikorism studiaput, ama Maria namina studiai i dag. Og i dag, der skal vi prøve at tegne nogle af monstrene fra bogen, som jeg ikke har prøvet at tegne før. Det er også meget godt, at du kan ikke andet smart til dig person. Maria, til dig faktisk med sit indgående sag. Den første, jeg har fundet, det er en Igalilik, et grydevæsen. Og den er tegnet af Christian Rex, som der er sikkert rigtig mange, der kender. Silfangmil, Igalilik, Christian Rex til dig fra Rasmussen. Så den her, den har en meget gammeldags gryde på ryggen. Rækker ni sagt på dig, der ryster mig, når man der var på ingen. Men så tænkte jeg, det kunne være sjovt at lave en, der er fjollet med en moderne gryde på ryggen. Ja, kisien ultimik gut, mä koen nähdähtumi. Ikämik nyt ääriämik, nämmättömik sen arvosukko. Men lad os lige læse, hvad der står i bogen om Igalilik først. Igalilik bærer en stor gryde med kogesten på skulderen. Gryden er så stor, at den sagtens kan koge en hel seng af gangen. Igalilik bærer den selv, når den er i kog, og varmen fra gryden generer ikke væsenet det mindste. Den bor i indlandet, hvor den ynder at samle mågeunger op fra jorden og koge dem i gryden. På varme dage går den også rundt og fanger laks i elven. Igalilik er sjældent venligsindet. Væsenet kan i selvforsvar dukke sig helt ned, så kun hagen og knæene er synlige. Igalilik igarsua, ersullumu angallettappaa. Angaruttormango puisiidivitso, iduani iganaqarsinna. Igalilik igarsua sudi qalaartorsuaq angallettappaa, uussanamiluqo. Nunap timaamiyuppungo, nunap iduani naayaani ukuttartut, igarsuup iduani uuttakkamik. Ullungo kiissiornarsigaangata kuumika pisiliniarta. Igalilingo qaqutigoortumik ineroorsaartarpo. Toqqollaqqaqaaqo aarleritilluni. Toqqoraangamingo tallui seeqquilukisimik ersittarpa. Jeg tænker, at vi starter med dens hoved først. Siullermik niaqua. Og måske den har et ret stort hoved, så vi starter bare med en cirkel. Niaqua imaangilarpo tavam ammarupnumik siullermik. Og så måske dens øjne. Der var isai. Og jeg tror, den her har store øjne. Anisuunik isiqarpo. Lidt ligesom Christians. Christian til tartangaatu itte. Hvad skal den have? Måske den her, den har en lille mund, den spiser måske ikke så meget. Mikisungam sikkoqassai maanererpiarnaaq. Fordi man må jo gerne sådan selv finde lidt på. Nammini am isimussarsiularsinnaasaq til tartaasu. Og så kan vi give den et stort øre. Anisuumisiutilerlumu. Og vi må håbe, den hører efter. Neriussaanut tusannaarluartartu. Og så tror jeg faktisk bare, at den skal hænge lige til bordet. Der er sorloqaannassao. De siger det der med, at kun hagen og knæene er synlige, så jeg tror, at den her sidder på hug. Igalilingo toqqoraangamik talluuseeqquilukisimeersittaamata. Taaguna
peqitersimallu issia. Så sidder den og hygger sig her. Uani. Hygge. Nogle gange, så de grønlandske monstre, de har ikke lige så mange fingre og tær som os. Idaanikalaallit umasorujuuttai. Uungu inuttu. Inussaqartiniinaap. Og det er ret heldigt, fordi så skal man ikke tegne så mange. Taimaarlaat inuarpassui. Titartartaajaqinnilu. Så tænker jeg, at han har nogle lange arme. Taapatakisaurinni talaqassaa. Fordi dem bruger han til at holde gryden med. Talini atorluni. Inak tingumisarama. Og så var det jo, at vi skulle prøve at se, om jeg kunne tegne en moderne gryde. Misilillumu. Ingamit nataaliami. Sådan en, der står hjemme i køkkenet hos jer også. Sortlidisiniam ingasi imata. Så nu starter med at tegne sådan en slags cirkel. Siltami. Amartami. Og så tror jeg, at det er håndtagene, der gør den rigtig moderne. Taanu tartarissava. Tigmiarpi. Kan man ikke lige se det andet håndtag, det gør ikke noget. Tigmiarpi er det slået, når man sætter det kunne sådan en gang. Okay, ser jeg. Så tænker jeg, at vi skal tegne noget, der er nedrydden. Der er måske godt. Ingen video er nyt, Der står i bogen, at den godt kan lide måger og laks og sæler. At du kan melde sig på. Nej. Kapisilli. Puisillu. Nuannaringai. Mamaringai. Men jeg tænkte, det kunne være sjovt at tegne lidt noget andet. Man kan se noget så allan starter. Nu har jeg en grøn tus, så måske vi starter med at tegne noget, der ligner grøntsager. Tysk, jeg går så på til Maria Ramiro. Men der var næste en starter. Men altså, det kan jo være hvad som helst. Kan se en sauce i Napoleon. Hvad kan du godt lide at spise? Kylling. Tegner vi et. Så tror jeg, at vi tegner et kyllinglår. Man kan i hvert fald se benet stikke ud her. Der er måske gå i år. Så kan vi kan tegne ind fra den anden ende også. Gå i år. Det er man sagt. Og man kan jo selv bestemme, at det er lidt fjollet. Namin adinga sinnaga suusan så går jeg nok sådan der. Så jeg tænkte, at jeg ville tegne en meget stor isvaffel. Der har vi den mukus bare sigo. Fordi hvis jeg havde en gryde på ryggen, så tror jeg, at jeg ville fylde den med isvafler. Namin rå. Inga røsvange. Namma taraktomun sigo ni missen loppa. Men så er det jo også godt, at vi har nogle grøntsager, for man skal huske også at spise sundt. Der går jeg nok amma næste den i marami. Der går jeg nok når vi sagt og rammer i salt. Der er ikke så meget plads til isvaflen, men det er okay. Den er måske smeltet lidt. Sigo i så ret på den, det kan se at jeg i dag er simpelthen. Det er måske jordbæris. Sigo jordbær. Og så snyder vi lidt, fordi så ser vi det er hindbær, for det er den samme farve. Der er under amma. Er det bare så ret sådan, at det var ret? Hun er hindbær jo. Man må gerne snyde lidt nogle gange. Men der er sådan en butik. Og måske han også skal have noget hår. Mamma, nu er jeg ressa. Så han ikke fryser på hovedet. Jeg går og river din næse. Så tror jeg, at han også er rigtig, rigtig glad for matdæk.
Der ammen maka med dæk, mamarillor duva. Det kan godt være lidt tricky at tage, kan jeg se. Det er skåret ud i tern, så det er lidt sjovt at tegne. Med dæk kipparisumorlun akkonaqapersimanami. Tidaqtarlun ne ajornarpallat. Nogle gange, hvis man kommer til at lave en fejl, så retter man bare på det. Ilani kukkusorani der akkanaqan. Sådan. Så nu har han lidt af hvert i gryden. Imaslat inga asin dine imakat. Tegner lige lidt flere grøntsager. Eller noget andet. Uani nanstan i dakkarabbai med du ahlat sumedon. Så tror jeg, vi tegner en fisk, der er faldet ud af gryden. Der var inga med nakkarsim så er det senere til der. Der var ikke plads til den i gryden, fordi at den var fyldt med grøntsager og isvafler og mætdæk. Er det senere? Ikke et ord i servosimoni. Inga natitani sikunillo urikkarsimoni mattamil. Men han samler den nok op, når han ser, at han har tabt den. Det siger, at det kunne man jo gadesimal til museet. Jeg tror, den her den har en rød bug. Når var det, du har? Og så kan I jo prøve at gætte, hvad for en fisk I tror det er. Jeg går snart der var er det sådan så famous. Jeg kigger. Jeg tænker, han fryser lidt nu, fordi han har ikke noget tøj på. Med 6 år kriger på sit aktor. Jeg sætter så som en ny. Så jeg tror, vi giver ham et par shorts på, så han ikke fryser sin bagdel. Derfor nu du i rivningen som med det. Nattuni parfait. Det er ikke særlig rart at fryse sin bagdel. Nu du rivningen det. Nu er nok på samme. Jeg kan aldrig finde ud af, om det er for simpelt, det jeg tegner, men jeg tænker, at det bare skal være sådan. Jeg tror, det skal være lidt simpelt, og det er bare forudsat, at så kan man gøre sådan. Så kan man gøre så. For den gang, vi selv tænker, så kan man gøre så. Og jeg tænker, måske skal vi også give ham en trøje på. Der er en mange geartræsser. Måske bare en t-shirt. Gear til ramme. Det er nok. Så tror jeg, han er færdig. Det er så bjerget. Det var en igalilik. Det er sådan en igalilik. Og så kan man jo se, at der er rigtig stor forskel på den Christian har lavet, og den jeg har lavet. Det går nok sådan der. Christian Sandasimasa, Maria Sandasimasa er sin dårlig. Fordi man må gerne bare prøve at bruge sin fantasi og tegne det, man vil. Naminak isumassaksier sinnaaneri atussaanku. Namin tisartaruspet tidaqtar. Så det næste, som jeg tænkte, at vi skulle prøve at tegne, er Rumusudaria, den smilende havmand. Tullia tidaqtanisarput. Tessaamu Rumusudaria. Angut imamio Rumutaris. Og den tegning, som der er i bogen, er malet af Coco Bonger Lynge. Tidaqtan rasmu på Oni. Coco er Bonger Lynge mingan. Og hun har også før lavet workshop her på Kunstmuseet. Mani amma tidaqtaatitiniku.
Så lad os se, hvad der står om den smilende havmand. Rungusydaria er en smilende havmand, der svømmer op og snakker med kajakbrugere. Han bærer på en kniv, der er på størrelse med en fjervinge, og som han holder skjult under havoverfladen. Rungusydaria er meget nysgerrig. Han spørger gerne ind til kajakbrugerens udstyr og fangst, eller spørger ham, om han må få en gave. Han er ganske ufarlig, medmindre man smiler tilbage til ham, hvilket kan gøre ham så rasende, at han forbander eller dræber en. Og hvis man siger noget forkert til ham, vælter han bagover og forsvinder dybt ned i vandet. Han kommer også til tider op og strammer folk for at begå tabbrud, eller for ikke at offentligt at have tilkendegivet deres evner som angitgud. Men han kan nu også finde på at belønne folk eller hjælpe dem, hvis de har problemer. Rungusydaria angut imamia rungutsarissa qajartortungo uifigatuvit oqaloqatigisarpai. Salaqarpoqo suluttut angitigisumik immap iluani taqoqsimatitakkami. Rungusydaria alaqornaatsoqa piniartullusakkui pisaalupilluit apersuisarluni arlaannilluunni tuneqqusarluni. Ulorianangilaqo qumuilasa akillugu qumuyunnikkaami. Qumuyuppigineqarunigo kamattorsuanngortarpu perloqqusisarluni qumuyutto toqungikkuni. Iluaringisaanningo qarfigigaanni niperluni aqqartarpu morsullunilu. Inuit allorutiminni tunaartarinnissimangitsu pillarniarlut taamappuiffigisarpai. Taamatungo aamapisarpai angakkungoreeraluarlutik suli nassuersimangitsu. Taamaattoro inuit akissarsitinneqassappata akissarsitistarpai pisariaqartitsippatalunniit ikiorlupit aamapisarpa. Så fordi han er den smilende havmand, så synes jeg, at vi skal starte med et rigtig stort smil. Imammiungat qumutsarissa taasiullermi qumuilaneruissuarmi titarpaa. Så her har han en stor mund. Aina sihui angisoruissui Med nogle rigtig store tænder. kinguteruissuari Han er garanteret rigtig god til at børste sine tænder. kingutingissallaqqissuungunarpa. Så tror jeg, han har nogle store kinder. Tapuduai amma angilarput Hov. Og så tror jeg, han har måske en lille næse. qiqaamikisuaranguuvo Og nogle lidt små øjne. isaalumikisumikidaarlut. Så hans smil virker ekstra stort. Qumuilanerassorlsuli angineruissu. Og nogle små ører. Siutaalumikisungullut. Han skal jo høre, hvis der er nogen, der snakker til ham. Oqaluunnaqarun tusaasinnaaniassangami. Hvis han nu bliver fornærmet. Nuanningitsumik oqarfunginaqassassoqalu. Og så tror jeg, han har et par arme. Uanikali Værsgo. uanipariba savik. Og den er på størrelse med en fjervinge. Sulu angiqqatiniba. Jeg ved ikke lige, hvad for en fugl det her er fra, men det må være en stor fugl. Naduango timia mingannersusorlorminganni kisin timia anisuulu. Og så svømmer han måske lidt med den anden hånd. Tadimi appaatorlugu naduppo. Og Coco har jo tegnet ham med en fiskehale. Coco tidartarsimaba aalisakkat pamiulerlugu. Men jeg tænkte, det kunne være sjovt at tegne ham med en sælhale.
Se uanne puisimi pamiuderlungumisilissua. Fordi jeg har nemlig hørt, at han kan have begge dele. Du samni kuungamiu puisimi imaduni alisakkamil pamiurarsinnaasa. Så lad os se, om vi kan finde ud af det. Så den ligner lidt fiskehalen, når man starter. Puisi allartikkanni alisakkat isikkorarsinnaa. Så man tegner ligesom, at den har små fingre, fordi den har nemlig luffer. Der sorlu inussatu ittuusani titartaassarput. Kisianni aalisanga assigiunnaassuaa seqqui titartarneqarpata. Og så har den sådan en lille bitte halestump. Der uukhuuna pamiuraasaqarp. Og så har den faktisk også klør, selen. Puisi ammakukeqarpo. Så jeg tænker, at det skal være en spættet sæl. Una puisi qasigiaassaa. Så vi giver ham lige nogle pletter. Der midadersudaassa. Dem skal man bare placere sådan lidt rundt omkring. Assintum inisitstiinnas. Det kan være, at han er en dalmatinersæl også måske. Imasnau dalmatinarius. Han er jo et fantasidyr. Umasuusaangami idumortum. Eller et andet dyr med pletter. Imadun umasualla am midati. Og til sidst så tænker jeg, at vi skal give ham noget langt hår. Taana hitaatsingu takisun amnuiqassa. Så ser det rigtig flot ud, når han svømmer rundt under vandet. Der immaiduani nilukkaanmi nujaikkusanarpasittussa. Så tror jeg, at den meget smilende havmand er færdig. Taamassikkut imammiuqumutsarissoruissua piarerpa. Men hvis man har lyst til at lave ham på en anden måde, så kunne man jo sagtens gøre det. Kisia allatut titartaruskussiunamin titartaanissaqas. Det kan være, at han har noget andet hår, eller noget kort hår. Imasnaunuja allaanerusu immaqanaannerusu. Eller måske har han et andet våben. Fordi faktisk, så tror jeg, vi giver ham én ting til. Saverarsinnaa madunni allaqqinnaami. Sakkorarsinnaaru. Han har jo en kniv, Saveqarami. så jeg synes faktisk også, at han skal have en gaffel. Der am aisaatiqassa. Fordi vi ved jo ikke, om han er på vej til frokost. Imasnau illoqeqqariatersa. Det kan være, det er derfor, han blev så sur. Imasnau taama kamayatingisartu. Ulloqeqqariartaa. Så det kan være, at han skal besøge Igalilik og hjælpe ham med at spise de ting, han har i gryden. Imasnau igalilik orniteraa. Igaanittuni neriartoqatal. Tusind tak, fordi I kiggede med på tegneworkshop. Qoina isiginnaarsi. Og hvis man gerne vil se nogle flere videoer, så kan man gå ind på Sommersorg Lives Facebook-side. Allani takusaqarusukkusi sommersorg live Facebook kianuqarsinnaarusi. Eller inde på Kunstmuseets Facebook-side. Imadunni tsaqqummersittiviu Facebook kian. Og husk, at der altid er masser af monstre, man kan finde nede på Nu Kunstmuseum. Qaamallukudu maani saqqummersittiimmi ummasoquyuit allalluaqquminttu takusarsinnaansi.